Så en weekend. Bordelle blev styret af Bodega, blev styret af Mafia, blev styret af Frank Hessler, Brian M. og Jakob S. Og Ole og alle de andre, så tog vi afsted, mig og Ole og Tanja. Så tog jeg Molga Kadet med hækspoil med over 1000 hestekræfter og formular japansk ud på Molga Fest ud på israelske flag og idfam ud. Så kører vi til Tyskland, så kører vi til Lech. Så det tog en halv time, når vi kan det Molgan ud af. Så da vi kom der frem til Lech Bar am Kamin i Lech, så holdt vi håndbremsen tilbage. Der var gangparty derinde. Vi solgte stoffer, for de vidste, hvem jeg var. MC Martensen er fysioprofessor af Sønderjylland og Tønde. Og så var der godt gang i den som et hus på Bar am Kamin. De dansede rundt og frem og tilbage, som de plejede at gøre. De skyndte sig væk, fordi at, de vidste godt, de skulle have mere make-up og det ene og det andet på ind i det andet. Og troede, de havde låst. Men senere var MC Martensen i lås. Og tyske gang bangede dem med mit kondomsnot på 4XL og 120 kilo. Bankede dem så meget med Bar am Kamin logoet ude på. Bankede dem rundt og rundt. Som en sømand fra Tyskland. Bankede dem snottet ud og ind. Spærmede dem over det hele. Lå dem fint ned. Og det var glæde, mens alle andre festede med gangparty ved Bar am Kamin ved Lech. Og Tanja, hun tællede alle penge, vi solgte stoffet for. Og det var så godt. Så bankede jeg videre mit gummisnot i piger. Du lige så smukke brunetter, smukke med lange læderskafter på. De sagde, jeg fik mig så. Ich sag, ja, ich bin der Ficke-Meister auf Dänemark. Ich fick dich so 20 Mädchen bist gefickt mit das dänisches Logo tätowiert in der Knastenfiesen. Und so, og så sagde jeg, Tanja, vi har tjent knap en million på Bar am Kamin på alt vi har gjort. Og Tanja og mig, vi blev rige, så tog vi af Molga Kadet, Bar am Kamin i Lech. Så kørte vi derud af med ildflammer og israelsk flag, og det hele stejl. Vi var hjemme igen på en halv time. Kørte vi hjem til Allégade, og delte pengene ud. Vi delte sådan cirka 20.000 ud til Frank Hessler. Brian M. han fik 30.000, fordi han havde arbejdet hårdt. Og Ole, han fik også 30.000. Det gjorde de andre sådan set også. Esben, Jakob og Rasmus. Sådan er det, hvor vi også skal chef. Vi skal tjene flere 1000 sedler hver dag for at køre det unormale marked af. Og betale så lidt skat som muligt til det danske system, så de ikke får en bid af kagen alligevel. Det var så fedt. Det var en fed weekend.